snart er vinterstart. Din mor, hun er en forget barn. Jeg også lader den tage mig så godt. Okay. Man skulle bare klare igennem et eller andet hurtigt. Okay, jeg kan allerede mærke, at det her bliver fucking sindssygt. Hvad vil også blive sindssygt? Hvad? Min fucking dæk. Dæk. Din mor vil så gerne eje en strand på Hawaii. Så vi beder bare guderne om godt vejr. Babalua. Ja, vi beder bare guderne om godt vejr. Mawanoa. Ah. Ah. Ja. Ah. Ah. Ja. Skal vi tage og spille, Martin? Nø! Ja. Vi beder bare guderne om godt vejr. Babadua! Vi beder bare guderne om babadua! Wah! Der er en film, der hedder Crawl. Yep. Hvad er det? Yep. Det er mærkeligt. Der er sådan en movie called Crawl. Lad os se, hvad den har fået ind på Rotten Tomatoes. Rotten Tomatoes. Han har faktisk fået en god score. Ja, yeah, Crawl-spiller, eller filmen? Nej, Crawl-filmen. An action-packed creature feature that's fast, terrifying, and benefits greatly from a complete from a completed game. Kenya Scudillario Crawl is a fun throwback with just enough silhouettes to work. Sådan der. Danger. Danger. Stranger danger. Stranger danger. Stranger danger. Stranger danger. Hvad er det? Jeg måtte ikke være med klart, når jeg tænkte dig. Der er sådan en prolog. Okay. Du ikke bare rende, at det kommer højere og højere herovre? Slap af. Sort pie, your mom. Pass. Jeg kan mærke, det er godt med controller, det her. Ha.
Have you ever heard about the bird? What's up, guys? What's up, guys? What's up, guys? My name is Purpa. Hvor lang er den her? 2-3. Nu tror jeg, at man kan få venner med. Det er sørg for dig, bare. What? Du er for sjov, eller hvad? Jeg var stort, ikke? Stort, ikke? Fordi det, man kan få venner med, you know? Sørg for ham, fordi han ikke har nogen venner. Det er det, jeg mener. What? You can open the door, yeah, but they hold it back. I'm going to go to the next one. Jeg ved ikke, om det er nu. Der står bare, at man kunne... Okay, nej, ja. Det finder vi ud af. Så kan man opgradere sin monster, man bruger. Hvad finder jeg? Ja, vi ved jo, vi er inde, og så bare det er en... Så bare det er sådan en ting, det er. Så det bliver sådan, en... man gør. Nej, nu er jeg ikke. Jeg er bare gerne at spille. Vi kan altså styre noget endnu. Oh, nej, vi kan ikke styre noget endnu. Eller det tror jeg ikke. Nej, det gør det ikke. Vi kan ikke, fordi vi køber ikke noget. Vi køber noget. Det er bare det er andre, der køber det. Det er andre, det er bare andre folk. Det er ikke. Det er en intro, tror jeg. Det er Stibu. Jeg var bare den længste venstre. Åbenbart. As you descend, I see you level up, must go more powerful. Nej, en stok sådan en sound was complete. Er det meningen, vi skal stoppe dig, eller hvad? En er heroen, de andre er monster, eller de spøgelser, der kan summon monster, og de kan kaste ting i hovedet på folk, der er mune. Fucking seizure warning. Og man kan få levelser, der du havde det fået. Hvad er det? Nu tror jeg det. Det burde være jeg, ikke der? Jo. Det tror jeg. Er det sådan noget, jeg fisk? Kan I styre noget? Jeg kan ikke styre noget. Jeg kan ikke styre noget. Ja, det tror jeg, det er CPU'er det der. Du kan se det, når der står CPU. Du kan se, der står CPU'er der. Jeg kan bare drop out og så. Ja. Nej, det ene er, der kontrollerer lige nu. Nå, drop in, vil du ikke have det? Ja, det var mig, der kontrollerede, hvad hedder. Jeg kontrollerede personen, men... Jeg går til det main menu. Okay, start. Jo, jeg er grøn. Jeg er rød. Jeg er John. Nej, jeg fik ikke lov til at være med. Nej, nu er jeg med. Okay. Hvad er det? Hed et eller andet, som ja, jeg kan være. Jeg er Mik. Det tager same. Hold left. Attack og right. Special. Så vi attacker på A og special på B. Down. Nej, det ved jeg ikke. Attack der, special der, okay. Hvor meget har jeg det på? Nej, det var random, vi fik det samme. Nej, vi gjorde ikke, vi tog forskelligt. Hvad for en monster vi er i worship, så kan jeg se hvilke monster jeg har nede under. Nej, det er jeg tog bare random. Ja, det er godt. Jeg tog bare random. Og vent, jeg er en anden. To zombier, ja, to edderkop. Flee your dead companions, kill beast. Kill beast can lift the life force to level up. And fight the most. Hvem der gør, det vinder. Jeg ved, hvem starter sådan ting. Ma.
var Mick, Sam og John. Nej, jeg er hjem. Og vi skal fight for det, hvem der vinder. Jo, Asli. Og jeg er klar. Fuck. Fuck, jeg er. Du kan ikke bare dræbe oven, jeg fucking vidste, hvad jeg gjorde. Hvad skete? Åh, du vandt. Ja, selvfølgelig vandt. Eller Japan, Japan. Nå, Samuel vandt. What? Skal du ud? Der er så spørgsmål der. Vi kaster ikke på hovedet på ham. Hvor skal jeg hen her? Og der er det der exoplasma, der kommer i luften der, det kan man tage, og så kan vi somme. Jeg kan ikke gøre noget. Hvordan gør jeg? Kan. Gå hen på dem her, så man kaster her og kaster op i træet. Okay. Jeg kaster den på ham. Jo, så Samuel, du skal nok ud og gennem døren, der er en dør her. Du skal ud gennem døren her. Nå, der. Samuel, nej, Samuel, ikke, du skal ikke sige det til ham. Og de der cirkler der kan vi summon ved, så bliver vi til monster. Og vi har også specials. Hvordan slår man? Kryds ned. Det står der i fejlet igen. Ja, det kan godt være, der står på, så ikke sådan, jeg ved, hvad det er. Oh. Det er jo ikke godt, jeg var inde den der. Nå, hvor skal jeg bedre? Det er gud, du skal dræbe mig. Hvorfor? Jeg kan have den der trap der. Fuck dig. Det er jo Samuel. Jeg skal videre, det er noget, jeg går fra. Der er spørgsmål, Godt, det er Samuel, der starter, han kan ikke finde ud af det. Jeg skal smadre, de der krystaller skal du smadre for at komme videre. Oh my god, det virker awesome der. Han er næsten død, Fuck. Jeg blev den, haha, bitches. Nå, what, er vi ikke færdige? Nej, det er mig, der får for endnu. Det er mig, der hero nu. Nå, så det er den, der dræber den, der får hero. Jeg vil styre dig, monster. Jeg misser lidt, når man, hvor man er henne, når det er, hvad hedder det... Når det er, at man ikke, så ikke står navn over en. Ah, lad være med dig! Kom her! Hjælp mig! Hjælp mig, dreng! Goddammit! Det er der ekstra plads, man kan bruge til at få nye members. Skal ned! Fisk! Og så kan vi opgradere nu. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. I like this one. Jeg har opgradere pig. Jeg ved ikke, hvad det gør, men jeg gør det bare. Og så kan du vælge, hvad du vil opgradere dem til. Så kan du kan se, du kan vælge mellem to forskellige ting, du vil opgradere til. Og du kan se, hvad det koster og brand. Nu har du en minotaur i stedet. Du har ikke mere RAF oppe i toppen, sagde man. Jo, nej, man skal bare trykke. Så er du bare nede i bunden og trykke back. Eller bare trykke OB. Foran skulle det godt være lidt bedre. Den er foran der, ser ud som man kan læse. Man kan jo ikke læse, hvad der står. Der står. Ja, det er bare fordi, jeg er gul, så det, jeg synes, det er svært at finde ud af. Ah! Ej, ah, ja, det er så fast! Det er så fast i dit fucking spindelsvæv! Det der er mening! Fuck, jeg dør, jeg dør! Ja, det gør du! Er det liv? Mag lige nu. What the fuck? Plus one strength, man. Fuck, jeg dør der. Au. Der er ikke noget liv! Bare rolig, jeg sætter ild mod dig. Du skal løbe. Der kom ind. Samuel. Ej, du kan få killet. Ja, du fik killet. Jeg synes, det er svært at se, hvor man skal hen. Åh, men det der skyder mig med det der. Meget svært. Mili mig, bitch! Nope. Hvorfor kan vi lige dig? Jeg tror ikke, jeg kan blive lige. Hvorfor går du så mig? Bare fordi jeg er størst, din fuck! Det er derfor, jeg er. Han er ikke bare liv. Han er der næsten død. Ja, mens jeg er fuld liv lige nu. Hvor er det? Hvor er det nu? Sige, det er mig, der stikker der.
lige for min neder, hvis det er. Det er Johan. Hvordan kan det ikke være mig, der fik ham? Ja, nej, jeg skød ham. Nej, det var mig. Kom nu her! Der er ikke mere, vi kan gøre. Nej, du kan ikke finde vej ud eller noget. Nej, jeg skal dræbe ham. Jeg er stadig leve, du! Jeg skal dræbe ham. No! Jeg kan ikke tage til shoppen, og så kan jeg bruge min coin. Der er enough coins. Dræbe ham. Gnome potion. Dræbe ham. Bedre svær. Yes, tak. Men det gør, får vi også det, når vi overtager manden? Jeg tror, det er noget. Ja, så kan du se, at der er sådan et sted, du kan købe. Den der ting, der er så start på. Hvad er der herovre? Ah! Oh, jeg fik en mastering. Au! Og man kan også se, der er de der map der, så lige sådan. Og det er teleporteren. Der skal jeg vel 10 for at være klar. Gå nu ind i ting. Nej! Åh, her. Yes. Det er lidt desorienterende. Jeg kan ikke spære det her. Jeg kan ikke finde ud af det her. Det er ikke fair. Grunden til... Ja, det snyder, fordi jeg har skadet en ned med så meget, så er der en anden, der fucking... Fuck ham over. Jeg gør det til en stor fisk. Jeg kan få Cthulhu. Har jeg kun 20 rare? Fuck, det ser sindssygt ud, når det der sker, I vælger. Fucking seizure warning, seizure warning! Oh, yeah. Up with that dig. Zombie wizard. Violent. Ja, Thorsten og Gæsser nu. Game tips. Ej, jeg har brug for game tips. Lidt af tid. Yes, jeg er der. Der er en, der er kun plads til en af her. Kom her, Rotte! Jeg vil gøre noget andet. Kom her! Red mig! Du kan ikke redde dig! I'm trying! Jeg tror, det var mig. Det er mig, boys. Fuck. Se, der kan du købe den her sted her. Hvorfor kan jeg ikke summon mig selv her? Der vil du købe. Nej, men det er hvor, at han kan købe. Så kan han tage dig hen. Hvordan går man der? Er du enig med? Vi er ikke i live med her! Jeg ved ikke, om man var i! Jeg ved ikke, om man så tøj derhen, vel? Hvor er I klar, hva? Mega en offer, så kommer du herhen. Du har 128 guldmega, så det er bare... Trade dem. Du har 40 GP. 40 guld. Jeg har ikke mere eller mere. Ja, det står nede i bunden. Du kan se nede i bunden, hvad der står. Samuel her er for 82. Kan man vælge, hvad hun tager, når man tager de her krud der? Jeg tror ikke, man vælger. Nej, jeg skulle være lidt sikker. Hvor er det her, der fandme ting? Jeg kan hjælpe, eller hvad? Jeg ved ikke, at I skal bare rundt, og der er jo ingen. Get away from me. Du kan bare stå bag mit pind. Hop! Fuck, I arbejder sammen, I bitches! Det er det her mening. Det er mening, vi er. Altså, det er ikke helt mening, fordi det er os, der skal. Gå væk! I lagger over det hele! I lagger, når vi går. Jeg kan ikke snakke ikke meget. Nej, I lagger! Men jeg har et ability, der gør så, at jeg teleporter. Nå, okay. Åh, stå min pind længere. Kom væk! Kom væk! Prøv den her i hjørnet, Martin. Prøv den. Åh, fuck. Jordan, dræber. Jordan, du er næsten, du kan godt dræbe ham, Jordan. Yes! Hvor kan du komme og blive de skadet efter, de blev skudt af sted, man? Hvad fanden er det for noget shit? Hvad du gør nu, når det er mig, der efter? Nå, hvor skal vi hen? Skal jeg dræbe nogen over? Ja, du skal nok dræbe den sidste der tilbage. Jeg ved ikke, hvad den sidste tilbage er. Ah, hjælp! Jordan, kom herover, kom herover. Jeg vil tage, kom herover! Motherfuckers! Jeg vil tage, kom herover! Er du gør? Nej, du skal dræbe ham! Jeg vil ikke, motherfucker, bliver!
Nej, Jonathan, hvad laver du? Over på den. Skal dræbe ham. Kan jeg gå ud af den? Men det er en bitch. Jeg kan ikke slå dig på dit fucking fem. Hvad du gør? We human. Human, never get out of this. We guys human. Jonathan! Han rammer dig nogle gange. Han skal ikke ramme dig. Så dræbe ham dog. Hvad mener jeg, jeg skyder? Vi skyder dig lidt. Vi bliver så godt meget lidt langsomt. Har du ikke kulde op med det pis? Jo. Kom på. Jeg kan bare gøre det hurtigt. Lad mig gøre det! Ja! Kom på! No! Der kan du make en offer, så kan du bare... No! I kan se, hvor meget I får af penge dernede i bunden. Du kan se, hvor meget liv han har, hvor meget strength, hvor meget... Du unwieldy smith ham. Relax. Coward, steal. Steal gold from the leading hero. Jeg tror, det er dig, der er leading hero. Nå, det er Jonathan, der er det. Smash. Nej, det er fint. Kan man købe lige der også, eller? Jeg tror, det er der nye specials. Hen til venstre, hen til venstre, helt hen til venstre, der du går ud. Hen til venstre nok, det var en møder. Hey, vi kan tage alle de her ekstrapladserne her, ikke? Okay, hvor Det kan vi bruge til at lave minions. Til venstre, get up. Hold op, fuld af det, kan du lave minions. Se der, jeg har lavet minion, blå minion. Så det er jo bare special, når jeg har den. Det er ikke fordi, jeg er lortet for ting. Oh my god. Hvad? Der kommer lige pludselig en monster. Jeg tror bare, jeg skal bare gå igennem rummet, dreng. Gå igennem rummet! Du er tilbage, hvor du startede. I'm a spooky ghost! Jeg har været i det rum. Vi ser den samme ting. Der er mønter. Og vi kan stjæle fra dem, ham, heroen, tror jeg. Du skal tage ikke som pladsen. Ja, men. Hvorfor er det ikke? Jeg skal være lidt sige, hvor jeg er klar. Hvad er det her? Oh. Yes! Der er en fisk! Jeg bliver her med mig, Jonathan. Get away from me! Oh my god! Shut up! Jeg kan ikke væk. Jeg får ingenting, jeg er stadig inde og ind, mand! Jeg har kun 5 rare. Jeg synes, den er ligget trash. Næste bliver drag. Ja, det kan jeg ikke. Kan vi nu desværre? Desværre. Du har kun 7 tilbage. Måske kan du opføre nogle af de andre. Nej, der kan jeg ikke. Jeg har prøvet at se. Jeg tror, jeg skal se. Nå, ikke nu er jeg. Der er ikke nogen af 25 dage. Er du okay, Mikkel? Jeg er i hvert fald en sige, sagde jeg. Prøv lige stop. Jeg ved godt, man kan gå ind i de her genstande og så kaste dem, ikke? Ah, min blod! Hvorfor er det ikke bare gå videre? Fordi her, de kan gå videre, når de går ind i de, når de laver de der fucking ektoplasma shit, vel? Er du dum eller hvad, Martin? Gå videre! Nok fordi man ikke kan, vel? Må du ikke bare gå videre, Mikkel? Du skal smøre de der kristaller der, Paco. Hvorfor er de der kristaller så meget liv, mand? Hvor er shit? Holy fuck! Du er demon! Hjælp ham! Hjælp ham så godt, I kan! Jeg kan! Hvad sker der for det shit? Åh! Wow! What? Jeg tager det ikke så plads, som jeg kan. Oh my! Kan du se den lille chest, jeg er? Fucking mimic! Her, jeg kan lægge penge ud.
Åh, jeg er Mimic! Hvad er det? Hvad er det? Jeg var Mimic! Nå, hvad kan jeg få? Det er sådan nede i jorden, når jeg havde en introduktion. Jeg tror, vi hurtigt lærer det. Ikke fordi jeg er klar med så dårlig. Ektoplasma! Magic sword. Ej, grød. Ektoplasma! Farmer, get the ectoplasma, boys! Nej, det er boost for min speed, det der. Ej, jeg kan godt klamme ud. Okay, nu er out of here. Nej, jeg skal vælge at sige. Au! Ej, tog min! Åh, jeg spiller den god her. Okay! Røg op min! Røg op til dit! Røg mig, boys! Kom her, bitch! Rum mig for lille! Kom her! Jeg fucking rød det! Gemt den, du var! Ja! Fuck that! Ej, det var meget damage, vi fik deal ham. Fucking hell, jeg er tæt på at dø. It's on to you guys now. Fuck! Nå, det var close. Åh, oh, så close. Nej! Nå, jeg dør herinde, jeg dør herinde! Jeg kan mærke det! Ah! No, fuck, jeg skal da! Det er min! Var det mig, jeg fik den? Ja, det var mig, jeg fik den. Jeg har mærket det nogle gange! Du var... Åh! Oh. Det var bedre, Martin. Det var bedre, Martin. Nej, hjælp mig! Jeg kan ikke gøre så meget, jeg havde ikke gøre så meget. Kom op, jeg kan gøre det så meget! Du kan gøre det så meget som os andre, din fuck! Nej! Jeg har kun sådan en lille mindre skade attack, jeg har attack der skade. Hey, der er en, der er en kiste, hvorfor gør jeg ikke noget? Jeg er ikke en kiste, det er dig, der er det. Jeg kan ikke gøre kiste. Nej, hvor er den sidste også en? Nå, han kommer der. Jeg skyder den der i midten. Hvem er fucking mushroom? Jeg er mushroom! Så gør noget, bare. Jeg prøver! Men jeg er mushroom med lort! Ja. Man, kom herhen, kom herhen. Hvad er det for slow-motion? Kom her til højre, kom her til højre, manden! Jeg går bare. Slap dig over! Er det ikke Jørgensen, der ikke tager det så? Jeg er blå. Yeah. Okay, okay. Jørgensen, tager ikke det pladsen. Vi tager det fra mig. Jeg kan ikke tage det, når I tager det. Vi alle sammen kan tage det, altså. Så tager det i stedet for bare at stå stille, altså. Når vi går med i det her rummedreng, så bruger alle sammen ekstra plads. længere du bliver herinde, jo mere ekstra plads, hvorfor vi? Du kan have cheat også. Jeg har lige ikke spørget, hvad det er for en lort der. Vi kan charge dem op. Vi kan charge en masse af dem op. Jeg har to af dem lige nu. Jeg har to af dem. Eller vi kan gå her, så går vi ind og driver vi om. Hvor mange penge har jeg? Hvorfor har jeg stadig så mange penge? Du har 99. Jeg har 3 nu. Han kan ikke løbe ikke for os. Jeg har ikke 3 nu. Best recharge faster. Jeg har kun 1. Altså, tag nu ikke superplads bedre. Sådan der. Ud igen. Jeg tror ikke, jeg er klar til at gå ud. Jeg fik 3. Jeg har 3. Martin, er det ikke forfældig resten? Oh my god! Fuck, han dræber mig hurtigt. Ja, han dræber mega. No! Men vi dræber halv i hans liv. Well. Ja, vi kan fandme. Skal være level 10. Så Jonas er der nede, så det burde være level 10. Ja, du gør det. Så får vi levels. Fuck this. Jeg er næsten 10. Ja. Samuel også. Jeg er stadig 1. du har 50 i Jeg får masser af refs. Jeg får bare ikke lukket mere. Jeg har ikke noget ref. No ref, man. Jeg får masser af ref. Jeg har bare ikke noget andet. Jeg gætter, at det er okay. Og jeg er ikke nok i nakken. Jeg er dragen. Åh, nej. Martin, hvis du får dragen, så er vi døde. Jeg er fucking der, blæh! Jeg vil se på en! Room of Illusions. Hold det, man. Kan ikke tænde lyset, så får vi ikke. Oh my god. Stop up! Stop up! Okay, get out here and die! Yes! Oh, no! Jeg kan ikke skumpe. Ah! Ah! Yeah! Yeah!
Jeg tror, jeg vandt. Ja, jeg tror, jeg gør det. Jeg gør det ikke. Nej, hvad var det? Bare se, du kan gøre ham. Hav, en drejning ikke på liv. Jeg har masser af liv. Se bare. Hjælp mig, dreng, for helvede! Hvem er det der fucking bitch, der går rundt derinde? Jeg prøvede at hjælpe mig. Tag den til plads, som I kan! Tag den til plads, som I kan! Aha, du kan give en nyt brød. Ja, det er fint. Hov, den er bare. Nu, du kan se mig. Kom væk fra mig! Kom væk fra mig! Jeg er ild. Nå, kom væk! Ikke gå i shop, din fuck fuck! Din fuck fuck! Jeg vil også mange penge, egentlig. Er der spyd? Ej, lad prøve at kalde pengene. Jeg kan ikke fucking skide af hver køber. Køber mig. I må ikke være der helt langt. No. No. Ej, du tog min. Jeg tager ikke det der for mig, der er væk. Den brød med det. Ej, det er så meget! Jeg prøver at holde bag mig måske, hvis du gør. Han har en ability, han kan bruge pil. Han kan bruge pil, mand! Fucking archer! Åh, oh, fuck. Go back! I motherfuckers! Nu holder jeg fucking væk fra mig! Åh, jeg brændte ham næsten. No! Go back! Jeg fik ham! Nej, det er ikke mig! Gør det mig! Aaaaah! Vi gør det her! Du går hen til det købestedet. Du kan købe spyd. Magic sword. Javelin. Kan du passe den? Husk at tage alle de fucking exoplasmer, ikke? Get fucked. Åh, shit, jeg kan fucking kaste. Der er en giant demon igen. Det er mig, ja. Den var deroppe. Op her! Jeg prøver at vinde ham! Oh. Uah! Er du næsten død, heldigvis, så? Åh, oh, fucking hell. Fuck bitches! Du kan ikke do anything! Du kan ikke do anything! Hvis nu du har en javelin. Ah. Oh, kom væk! No! Don't kill me! No! No! Go, go, go! Jeg lægger lort ud. Ej, nu skal jeg være den her gang. Oh, det er OP. Oh, jeg kan så flere af dem. Jeg vil have ham. Kom væk. Det er min! No. Han er min! Men du tog min kæld! Hov. Det var også en kæld. er det mig, der er den? Det er mig? Ja. Nå, der er du er den. Har du ikke også været der? Nej. Du, hvorfor er det blå? Nå, det er på grund af sværet. Hvem er det der? Ja. Ja. Au, lad være. Hop. Ektoplasm. Overlev, overlev, overlev. I wish I could. Ooh, that's bullshit. Keep going. Ooh. Ooh. Kom her, Mikkel. Mander du herinde i tiden? Mander du herinde i hjørnet? Ja, jeg kan se Mander herovre. Mikkel! Du mander herinde i hjørnet! Hey, han er det. Hey, han er det. Jeg skal gemme mod boss nu. Og det var boss, gør boss! Boss. Mit der. Det er der liv. Han er med på lov at være bossen, mon. Det var den der øjet shit. Nå, det er fucking kajklar. Ektoplasm. Nej, jeg så den lige. Jeg tænker, jeg har været til at komme afsted. Ektoplasm. Hey, Jorta, det er dig og min borger. Man kan næsten se, hvad der sker med de her pigs der. Hvor er hans fødder? Hvor er hans stik hen? Og vi kan være armene. Vi kan styre bakken. Kom her! Du
Husk nu, at I kan hoppe ud af de der ting, der er. Ja. Jeg hopper ikke ud. Hvorfor skal jeg hoppe ud? Jeg bliver der til ham her. Oh. Nå, no, don't kill him. En eller anden står der. Ram nu, fod. Jeg har lækket en gang. Nej. Stop ham. Vi kan ikke gøre noget. Second phase. Dræber Frederik i verden. Jeg kan ikke blot til at være her. Nå. Stop masken med fugl. Stop med det. Oh, he's so close. No. No, come back. No, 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 no. Hvad er det? Hvad er mig, Fikam? Jeg ved det ikke. Nå, han er stadig væk, før. What? Hvad skete der? Så kan du ikke tage den her teleporter nu. Jeg fik det ud af teleporteren, så du ikke kan vinde spillet. Hvad? Hvad fik vi imod? Hold det værd! Brug din... Samuel, brug din ting. Hvordan bruger jeg dem? Brug din special. Hvad siger du? Special. Special! Yes, det jeg synes, der sker, når jeg trykker special. Ah, get fuck, bitches! Jeg tror nok på den forkerte. Åh, oh, okay, ja. De er fremme nu. Hvad fuck, hvorfor ikke? Nå, no, ja, det er forkerte, jeg trykker på. Kom væk! Kom væk! Kan jeg vide, om du kan gøre det? Ektoplasm. Ikke du passer om! Ikke du passer om! Nej, jeg går med det samme! The bitch! No! Kom væk! Get the fuck out! Let me take! Åh, oh, fuck, jeg har haft det ikke! Shit, purse! Hvad er det? Nej, du spiller det! Du kan lige ikke gå den her vej. Ektoplasm. Er det også cool for jer, eller er det jeres far? Der er mig, du ikke har prøvet endnu. Det er det sikkert, ja. Der er spørgsmålstegn med dem, du ikke har. Der er nok noget eller andet, du skal ordne. Der er nok et eller andet, du skal ordne. Hvor er jeg henne? Ja, kom og hjælp mig! Jeg ville bare sige det. Sagde jeg til, at jeg ikke kunne passe om. Okay, oh, wrong path, God mate. Kan du finde rundt? Let's try wrong path, mate. Wrong path. Er der noget map eller hvad? Nej, men du kan se deres spørgsmålstegn med dørene, den, og det er den retning, den er. Nå, hvad fuck er det? Der er spørgsmålstegn herovre. Så det her er noget, du ikke har været. Ellers er mega bad, I guess. Kom coming! Kom coming! Fuck, er det et liv, du har fået igennem? Du er med, Martin! Det kunne han aldrig gøre det. Åh, oh, yes! Fuck, udgang! Der er udgang! Fuck, jeg dag! Det er ikke færdigt. Det er jo 10 bitch. Jeg har masser af rap, masser. Åh, jeg har en stress rap. Åh, der er sådan en mærke ud til højre, hvis man har råd til det. Ja. Der er bare der er en mærke ud til højre, hvis man har råd til det, så er der ikke, så er der bare ikke mærke. Jeg er blevet tænkt, hvis jeg... Jeg kan faktisk meget lige den anden. Du har råd til Dragon. Ja, men Dragon, jeg kan ikke godt lide den mærke. Den er nok Crawl er mærket navn til det her. Okay, man holder sin raf til næste gang, tror jeg, Ryan. Så jeg tror, der er sparer du. Holder du. Sin raf. Så sparer bare. Men er det ikke en god ting at få meld op? Jeg kan godt lide de her tre, så jeg har ikke lyst til at ændre dem for noget, der er lort. Okay. Du ved ikke, om du kan lide det bedre, jo.
Alene faktisk bare være speedrunning. Au! Yes! Nej, det var ikke dragen, fuck! Ah, for fanden, hvem er det? Jo. Au! Au, au, au! Jeg kan ikke komme ud af mig! Nope. Jeg dør det der. Jeg går efter min venner. What the fuck, man? Yeah. Jeg er på for køb! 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 Vi stadig og dræber, vi stadig og dræber næste også. Dem næste. Jeg døde. Fuck. Nå, jeg dø! Du går ind i butikken. Hold dig allerede hjem. Yes, drag! Drag! Get back in! Jeg ved ikke, hvor jeg er. Gå i mit lort, drenge. Er der ikke et skidt liv? Kom nu, dø! Hvad er det for noget? Jeg blev så meget større, det skal jeg ikke op! Jeg fik op! Nej! Ektoplasm. Fuck. Kom væk. Dårlig sæt, jeg håber. Kom væk, stop! No! Hvad er det? Stop der! Jeg så ikke, det var der! No! Jeg skal lige til at ramme ham. Ektoplasm. Ektoplasm! Åh, hvor der er ektoplasm, der er. I'm gonna eat some ecto. No! Kom væk! Har du også spillet ægtepladsen? Jeg skal vende ud til dig, Mark. Væk ind i min ægtepladsen. Og så har jeg ikke brugt den der. Ja, løb! Løb mig, du! Løb! Hvorfor løb du ikke? Jeg løb! Jeg går den nok. Nej! Åh, hvor er det hektisk, det her! Åh, jeg har dog! No! Jeg holder lidt tilbage. No, let me be. Det er en dræber, dreng. Come on! Jeg gør mit bedste i det, jeg er død jo. Nej, jeg er ikke fucking hell, jeg kan ikke gøre noget der. Jeg har lort. Okay, jeg ved, hvilken unit jeg ikke skal købe næste gang. Jeg ved, hvilken unit jeg skal købe. Dragen er god. Dragen, der er den der, og så altså edderkopper med, hvad havde man ikke sprøjt med, sådan gift ud at gå. Ja, men det, altså spindsel var okay, men det er værd. Ja, det er nok det der, der er god. Du fik en af G-Man i vores hand. Ja, det lånede mig. Kom her! Du kan aktivere den. Wow, jeg er god, var I? Bosskæmpning, Mikkel igen! Fuck, I lort, det er der. Fuck, man, jeg er nødt til at dræbe ham, man. Get some fucking life. Ektoplasm. Kan vi springe det her over? Nej. Bare ikke. Jeg er bare gerne med at tage sit hjerte ud, okay? Hvad sker? Og så tager han i fucking The Mask. Men hvorfor blev det egentlig afbrudt sidste gang? Det ved jeg ikke. Måske døde. Han døde. Det kan være. Han døde, og så det var hans chance for at klappe også. Nej, jeg har chancen igen, jo. Fuck, han gør mig til en fucking chicken. Jamen, fuck, han gør mig kylling. Er du kylling? Pas på, kylling. Pas nu på. Men er det, Mikkel, det spyd, du har, du kan kaste på lines, eller en lance, du har shot the fuck up, Mike. Du kan ikke finde ud af det, jo. Han er i second phase. Nej, det er ikke second phase. Du skal bare smadre ham for at kunne overhovedet tage en chance for at tage hans liv. Og nej, de har fået fucking ting. Oh shit. Hvad fanden har fået en ny arm? Hvor fuck er min henne? Og der er den. Jo, du opdagede det, eller hvad? Ah! Nej, lad være. Ektoplasm. Ja, fuck. Jeg kommer til at tage. Jeg kan ikke se, hvor fuck er jeg hen?
That's too much. I don't understand why I am. Why is that now? Fuck, it was not too bad, boys! Ow? Den lille fucking orm! Var det mig? Var det mig? Fuck! Var det mig? Jeg har brug for... Okay, jeg har brug for at få noget stærkere oplevelseskamang. Jeg er dødelig i hvert fald. Kan man ikke samle dig af? Hjælp mig, hjælp mig! Help me! I'm friendly. Stop quick. Fuck dig! Stop den der. Hvem er det dig oppe i hjørnet, bare skulle hen i en side? Det var ikke. Det er ikke, det er fordi det er den item, som man sætter. Nå, som okay. Monster. Der er ikke så meget creepy, den er sjovt, de har her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg køber den. Der er også mærke. Ikke til plads om. Og den kan ikke købe. Præcis! Hvad? Oh, fuck, det er en feeding stick der. Ah! Der er ikke så plads om. Er det ikke også snart tid til at opgradere sin monster? Det er kun når han kommer fra midten. Det er hver floor, ja. Fuck, jeg kan ikke se, hvorfor... Der er ikke nogen monster, der er nogen steder. Nej, men der er den der... den røde der, det er trap. Den der? Den røde? Nej. No, okay, den røde, okay. Ja, så kommer du til det next level. Understandable, have a great day. Så får vi level, så får vi ammunition, så bliver monsterne stærkere og stærkere. Jeg skal blive lige så stærk monster nu. Så vil I sige, at jeg har vundet gamet, hvis jeg bare har vundet der? 35 raft, mand. Prøv jeres, fucking se. Det er det ikke, det er det. Jeg har ikke spillet. Fuck, level 12. Jo, sit, mand. Jeg har ikke råd til noget. Jeg har ikke råd til noget. Jeg er level 12, og jeg har ikke råd til noget. Hvorfor har jeg ikke unlocket dig? Kan jeg tage? Den er så cool, du. Det er jo lige meget. Vent mig, nu ved ikke, hvad de gør. Den er så cool, du. Det er derfor, du vælger cooling. Du har ikke råd til, der skal være en pil ved siden af, du skal råd til det. Gas out, kom. Gas out. Stærkere og stærkere units. Ancient Whispers. Du kan search ham der. Hvad? Nej. Jeg så, du kan search. Åh nej! Det gør jeg. Kan man overtage ens units, der som er lagt dem, eller hvad? Ja, man kan overtage dem. Og det var godt, det var dig, hva'? Kom herover. Den anden side. Okay. Du kæmper. Det er ikke mig, der skal. Jeg skal ikke lade med at bruge lidt mere tid på det, så længe det er mig, der er. No! Og en ny ting at gøre. Igen. Og bare ikke om penge. Ja, nok. Midt er med ekstrapladsen på hver floor, eller hvad? Boys. Ja? Mister man ekstrapladsen på hver floor? Man mister man ekstrapladsen på hver floor? Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan teleport. Jeg skal bare drive til. Fuck, I wanted him. Jeg har bare brug for... Giv mig nu bare saksen for at overhovedet kunne. Fuck, jeg kan her. Kan du teleport? Jeg kan teleport, ja. What the fuck? Kom her! Jeg har så meget tabt det her allerede. What? Jeg er ikke rimelig god til at holde i min pil. Kom her! Stop! Stop med at tænke på det! Oh my god, han skød dig over mega unfair! Det er mig! Hvor dræber du lille slime, hvis der var dræbt? No! Hvorfor? No! Kan fandme tro, jeg skal det her. Hej, AP. Hvis du ser, hvad jeg spiller, så kan du gå ind på stream. Jeg så, I kender godt, at det er med Oliver, ikke? Hvad for noget? Prøv at se lille lukken.
Kender I godt Jamie Oliver? Ja. Hvem? Jeg så en fucking... Jeg ser ham lave for tyreste gris, og jeg græder over det. Jeg vinder sikkert ikke bossen med mig. Hvorfor græder han over det? Jeg græder over det, for han laver så mange ting forkert i det. Og jeg skal prøve at være en professionel fucking medlaver. Ej, nej. Der er ikke noget forkert i det, så. Oh my god, han laver op al vores hard band. Oh my god, jeg sidder noget ris i noget band og koger det, så man laver det. Nej. Han sætter vand i hans tyreste gris. What? Og det trigger mig helvede til. Så det er ikke kun, jeg kan sige, det er farligt. Det er meget ægstigt. Ah! Jeg har aldrig prøvet at være spøgelse af. Nej, det tror jeg gerne på. Flex. Kom nu. Hvor er jeg henne? Løb! Fucking hell. Hånd! Mega er sådan en svær boss. Jeg tror måske det gælder bare, måske man skal være sikker på at slå, før man går ind i en. Toxicalish at least. Fjerde plads end mig. What the fuck? Jeg var for et plads. Jeg var til takt! Men giver det mening? Jeg troede, at I der er bare var... kun et antal floor, før man vinder eller et eller andet. Nej, jeg skal... Det er med langt. I think I need to go to bed, but I'm saying... Nej, jeg skal op i morgen, jo. Men godnat. Close lort. Du er sendt. Godnat, boys.